Velkommen til digitalpiano.com, danske butikker, dansk lager og dansk webshop. Vi har Danmarks største udvalg af digitale klaverer og digitale flygler, så kom ind og besøg en af vores butikker i København eller Aarhus. I dag skal vi se intet mindre end en verdenssensation fra Kawai. Det helt nye Kawai Novus NV5. Nu består Novus-serien så af NV5 og NV10. Kawai NV5 er et opretstående digitalklaver med alle de smukke features, man også kender fra det akustiske klaver. Det, der især er super spændende med det her instrument, er, at man både ser en akustisk opretstående mekanik, men også en rigtig sangbund bag på instrumentet. Det betyder altså, at man nu har 2 akustiske features i et digitalt klaver. Det er en smule usædvanligt, at man ser en opretstående mekanik i et digitalt klaver, da man altid vil prøve at efterligne flylet. Det gør man, fordi at flygelsmekanikken anses for at være en lille bitte smule bedre i forhold til repetition. Men ikke desto mindre er det enormt spændende, at man nu har et digitalt klaver med en rigtigt opretstående mekanik, ligesom Yamaha også har det. Det vi skal gennemgå i dag handler om 4 ting. Vi skal gennemgå mekanikken, vi skal gennemgå lyden, så skal vi gennemgå udseendet og til sidst interfacet. Mekanikken på Kawai NV5 er ligesom dens storebror NV10'eren baseret på en mekanik fra det akustiske instrument. I det her tilfælde er der tale om Millennium 3-mekanikken. Kawai var nogle af de første i verden til at bruge andre materialer end jern, metal og træ i deres mekanikker. Det bruger man i mange af de vitale dele, og det materiale, man bruger i stedet for, er kompositmateriale som carbon. Kawai har brugt carbon i deres mekanik i mange år, og det har de også videreudviklet på i den her nye Millennium 3 Hybrid-mekanik, man finder i NV5'eren. Fordi det er et hybridinstrument, så finder man heller ikke nogen strenge. Så hammeren har de netop lavet om til en carbon-del, og hvor der inde i mekanikken sidder nogle meget præcise optiske sensorer, som der opfanger dit anslag. Hver enkelt hammer er minutiøst blevet vægtet, og det giver formentlig det mest præcise anslag, man har set i et digitalt klaver. Således har man individuelt gradueret hver eneste tangent, og bassektionen er dermed en lille smule tungere end den lyse sektion. Og ikke kun mekanikken er realistisk opbygget, men også forbindelsen til pedalerne. Det betyder, at sustain-pedalen, når den skal løfte alle dæmperne, er en lille smule tungere. Det giver et mere realistisk anslag, når man spiller. Kawai har bygget akustiske pianoer siden 1926 og er stadigvæk til stede den dag i dag i byen Hamamatsu i Japan. Shigeru Kawai var anden generation i firmaet, og han havde en mission om at bygge det bedst mulige klaver og flyl. Derfor begyndte man også at lave de håndbyggede Shigeru Kawai-flygler, som i dag anses for at være nogle af de bedste flygler på markedet. Det er også de instrumenter, som man hører på Kawai Novus NV5. Hele grundsamplen er baseret på SK Shigeru Kawai og EX, som er deres koncertflygel. Instrumenterne bliver samlet i den absolut højeste kvalitet for at give dig en gengivelse af at spille på et klaver eller et flyl fra Kawai. Lyden blev ikke kun gengivet i de her helt fantastiske højttalere, man finder i instrumentet, men også sangbunden. At have en sangbund på et digitalt klaver er måske lidt en overflødighed, men det er måske blot i virkeligheden endnu et tiltag i forsøget på at merge det akustiske og det digitale klaver. Sangbunden i det her tilfælde giver en klang, der er varm og rund, og så giver det også nogle vibrationer, man normalt ikke kan få frem i almindelige højttalere. Lyd og højttalere hører sammen, og Kawai er begyndt at arbejde sammen med et andet japansk anerkendt firma, der hedder Onkyo. Kawai og Onkyo er gået i samarbejde om at lave nogle helt nye højttalere. Men de er ikke stoppet der. De har også bygget og udviklet en helt ny lydprocessor. Og på grund af det her samarbejde har det været muligt for Kawai for første gang at ikke kun gengive en sample, men også at tage nogle af de her akustiske parametre ind i en modellering. Med den her nye lydprocessor har det altså været muligt at gøre det endnu mere realistisk.
at få endnu flere detaljer med i gengivelsen af alle de lyde, der sker helt automatisk inde i et akustisk piano. Det findes, så at sige, ikke højere kvalitet. Okay, designdelen er en hel ting for sig selv. Kawai har lavet rigtig flotte digitalklaverer gennem tiden, også lidt ud over det sædvanlige. Og de har endda taget kassen fra et akustisk piano med CS11'eren. Men NV5'eren er alligevel lidt et kapitel for sig selv. Det her instrument ville i et hvert hjem se helt naturligt ud, og jeg tør næsten vædde med, at ingen af dine venner ville kunne se, at det rent faktisk var et digitalt klaver. Instrumentet har bløde former, et tyndt design og er på ingen måde tungt at se på, selvom det selvfølgelig er langt sort og ret massivt. Detaljerne er forfinede, og der er ikke sprunget over, hvor gærdet er lavest. Og det kan godt være, at det er en lille designdetalje, men den danske tekstilfabrikant Kvadrat har faktisk været med til at skabe en lille detalje på instrumentet. Tag for eksempel bare at se benene, eller låget, som har softfall, og naturligvis den store 5-tommer touchscreen her i venstre side. Og det bringer mig naturligt videre til det sidste emne, vi skal berøre i dag, som er interfacet. Instrumentet har alle funktioner, du forventer af et digitalt klaver, og det hele styres med tippen af din finger. Når instrumentet starter, vil den altid starte i pianist mode. Og her er den sat på SKEX, som er Kawais bud på en sample med en modellering ovenpå. Det kan godt være, at jeg lige bliver nødt til at forklare det på en lidt mere forenklet måde. Hvis man forestiller sig, at der er blevet optaget et flyl i den absolut højeste kvalitet, så kunne man sige, at der er en klaverstemmer, der har siddet og stemmet flylet, og efterfølgende er instrumentet blevet optaget. Det kunne man også sige var et foto af fortiden, fordi det er foregået på et bestemt tidspunkt. Men nogle af de parametre, du måske ikke helt kan gengive på samme måde, er f.eks. flylets størrelse, er låget åbent eller lukket, og hvad for nogle rumklange kunne man forestille sig, at der skulle være i spil. Derfor har du nu en grundsample med en modellering ovenpå. Og det er den her del, som Onkyo har været med til at skabe. Inden for pianist mode har du 10 forskellige parametre, som man kan bruge. Det øjeblik, du trykker på sound, jamen, så er vi tilbage til den lidt mere traditionelle sample-metode. Og her er der et stort bibliotek af både klaverer, flyler, e-pianos, organs og andre lyde. Alle lyde i biblioteket kan justeres. Du kan endda lege din egen pianotekniker i Virtual Technician-universet. Her kan du ændre på et hvilket som helst parameter, en akustisk pianostemmer vil arbejde med. Det kunne fx være intonation, klang, hvor meget lyd kommer der fra pedalen, når du trykker på den, hvor meget lyd kommer der fra hammeren, når du trykker på den, eller tangenten osv. Så er der endelig den her, der hedder Music. Music er bare et bibliotek af demosange og de sange, som du for eksempel optager på instrumentet. Herinde er der også 2 ting yderligere. Der er Listen Function og Concert Magic. Concert Magic er en ting, som Kawai har opfundet, hvor man giver børn og andre, der er i gang med at lære at spille klaver, muligheden for at lave musik, selvom man trykker alle mulige forskellige steder på tangenterne. Det giver dig en oplevelse af, at du skal lære, hvordan man trykker på tangenten og i hvilket tempo. Lesson Function er et stort bibliotek af forskellige anerkendte metoder til at lave fingerøvelser. Der følger en bog med alle de her fingerøvelser, og det her det er bare et supplement til at lære dem. Hvis man kigger nedenunder, så kan man se lidt flere tilslutningsmuligheder i instrumentet. Det er også her, du tænder for instrumentet, og her du skruer op og ned. Og som man kan se, er der alle de gængse ind- og udgange, man har brug for. Men instrumentet er naturligvis også udstyret med Bluetooth, og højtalerne er simpelthen fremragende til brug af også almindelig musik, således at du også har en Bluetooth speaker. Inden vi slutter helt, kunne jeg godt lige tænke mig, at vi så lidt på Kawai NV10. NV10'eren er det samme instrument, men i flylformat. Så hvor NV5'eren har en opretstående mekanik, så har NV10'eren en flylmekanik. Og der er en stor forskel på, hvordan mekanikken føles at spille på. Udgangspunktet er det samme, en stor 5-tommer touchscreen i venstre side og det samme interface.
man arbejder med. Men instrumentet har man bygget lidt dybere, netop på grund af den længere mekanik. Og kan man bare købe sådan et instrument på nettet? Det kan man godt, men sådan et instrument her skal føles og mærkes og høres. For det er et helt unikt instrument, både når det kommer til mekanikken og når det kommer til lyden. Så kom ind i en af vores butikker i København eller i Aarhus. Vi har Danmarks største udvalg, og vi ser frem til også at møde dig.